lad os se, hvem der er den næste. Svampebob Firkant. Svampebob Firkant. Svampebob! Så er han her nok ikke. Synd, for han var god. Men hvem kan erstatte en danser af så høj kaliber? Som en bikinibondens bedste danser. Jamen dog, det skal du nok lade mig om at bedømme. Betragt en sand mester i aktion. Store søvhyre bedrager mine øjne mig. Det var den bedste danseserie siden den største siden brødresteren danseserie. Tillykke. Du har fået jobbet. Baby, jeg vidste det. Du kommer ikke til at fortryde din beslutning. Det tror jeg heller ikke, at du kommer til. For du skal danse i Blækskurks show. Stå ikke bare der. Få nu sandet ud af din trikot og dans for mig, kødhoved. Dans! Ikke sådan, tanghjerne. Kalder du det der for dans? Gør det sådan her. Nu skal du se. Hvem har sat dig på planeten? Godt, nu skal du gøre præcis som jeg gjorde, og du skal blive ved indtil du kan. Og jeg er ligeglad med, hvor lang tid det tager. Den rolle skulle jeg have haft.